På Solum der har vi startet en ny afdeling, som hedder Solum Genbrug, hvor vi primært henter affaldstræ på byggepladser. I stedet for at træet det bliver kørt til forbrænding, så får Solum kanaliseret et sted hen som virksomhed som Grindsminde, som eksempelvis producerer gangbroer som disse. Det er vigtigt, at opgaverne giver mening for vores unge, og det er vigtigt, at opgaverne kan løses af de unge. Så når vi indgår et samarbejde, så handler det om at finde ud af, at det er opgaver, som sværhedsgraden er rigtig, og at det er opgaver, som har en funktionstid, som ikke presser. Og opgaven her om at lave gangbroer er en rigtig fin opgave. Vores værkstedsleder har lavet en fin station med måleinstrumenter, som gør, at afstanden i de her er lette og lave rigtigt. Opgaven med at skrue skruer i kan alle være med til. Og den bro, der ligger her, er et færdigt resultat. Når den er færdig, så laver vi en palle med 20 stykker, som bliver hentet af Solum. Og det vil sige, at opgaven er forholdsvis hurtigt færdig. Det gør, at de unge de ser et produkt, som bliver hentet af kunden. Og det har en meget, meget stor værdi for vores unge, at det de laver skal bruges til noget. Når Grindsminde modtager sådan en ordre fra Solum på 150 gangbroer, er der en besparelse på hele 178 kg CO2, frem for hvis det var blevet produceret af nyt træ. Det er meget spændende at lave den slags gangbroer, man har aldrig lavet dem før. Og så er det ret spændende at prøve at lave noget, som man ikke har lavet før, når det gælder træ.